Velkommen til den her video i uh... Mabel. I den her video, der skal vi lige kigge lidt på prædiktionsintervaller. Og uh, for at kigge på det her, så skal vi først have nogle pakker ind. Og der er en hel del pakker. Jeg skal nok komme ind og, og fortælle, hvornår vi bruger dem. Men vi skal bruge Statistics, Finance, Plots, List Tools og gympakken. Og uh, vi starter med at bruge en ting fra uh, Statistics, nemlig Brownian Motion. Jeg vil ikke komme ind på her, hvad Brownian Motion er. Uh, det første tal her det svarer nogenlunde til det, hvor grafen vil skære x-aksen, og det andet, det er hældningen, og det sidste tal, det viser et eller andet om, hvor stor spredningen skal være. For nemheds skyld, så vælger jeg, at jeg skal skære x-aksen i 0, og øh, så skal jeg have en eller anden hældningskoefficient, og der kunne jeg godt tænke mig, at det var en, en, en -hældning, bare for sjov skyld. Og så øh, her, der har jeg så en eller anden spredning, som jeg sætter bare til, til, en, til det tal. Så nu har jeg lavet min stokastiske variable her, og det der er, altså hvorfor bruger jeg ikke bare en normal fordeling? Jamen det er fordi Brownian Motion, der, afhænger den, der er en sammenhæng mellem de forskellige uh, outcomes, som, som, som så følger en, en eller anden form for model. Ja, uh, yeah. hør om det et andet sted. Og tanken er så her, der laver vi så et, uh, en sample path, uh, altså vi tager en sample af vores Brownian Motions i nogle tidsskridt, og øhm, jeg vælger her at tage øh, tiden fra 0 til 50, og jeg vælger at tage 50 tidsskridt. Der kan man selvfølgelig vælge noget andet. De her 50 går igen flere gange dernede, og det skal vi lige prøve at snakke om, hvorfor det er vigtigt. Den her, vi skal være opmærksom på den her sample path, øh, der den viser en eller anden grund kun x til. Og jeg laver en repli øh, replication. Øh, lad os lige prøve at se, lad prøve at vise, hvad det er. Se, så laver den sådan her, og der er så 50. Der er, et, altså, ja, så er nu kun to 50-skridt. Så har vi fem tidsskridt, og så kan vi se, at vi er kommet 50 frem, og så ja, det er noget med den hældning, og det er skridt nummer 1 og 2 og tre, og 4 og 5. Og hvis jeg gør det øh, nogle flere replications, så kan det lave syv af de her veje her. Der kan man se, hvor den ender, og det passer meget godt med, at den ender ved 250. Øh, efter tiden er kommet hen til 50. Hvis vi laver flere tidsskridt, så kommer vi stadigvæk kun øh, tiden fra 0 til 50, og det er den, vi bruger også hernede. Øh, men hvis vi tager altså nogle tidsskridt, hvis jeg for eksempel tog tre øh, tidsskridt. I kan se, at jeg vil stadigvæk ende hen omkring 250, men nu vil jeg kun lave tre tidsskridt i stedet for. Og tanken er selvfølgelig, at flere tidsskridt giver en større form for nøjagtighed af en eller anden forestilling, man kunne have så hvis man målte tiden fra 0 til 50 minutter, så kunne man sige, Jamen, jeg vil gerne have en måling per sekund, Jamen, så tog man 50 minutter gange 60 sekunder. Nu vil jeg, ja. Sådan vil det så komme til at se ud, hvor man kan se, skridtene er, er mindre, men, oh, men sikkert ender den et eller andet på noget lignende 250 for dem alle sammen, i gennemsnitagtigt. Nå. Jeg tager 50 øh, tidskridt, og jeg laver kun en øh, repetition, øh, bare fordi jeg skal kun bruge den mængde af data. Sådan. Så øh, skal jeg vælge en øh, spøjs ting her. Øh, jeg skal vælge at sige, hvor mange af de her data vil jeg kigge på. Og tanken er så at prøve at se, om jeg kan bruge prædiktionsintervallet til at præditere, hvad resten af data vil være. Og det er lidt for at forklare, hvad prædiktionsintervallet er. Og her vælger jeg så, jeg vælger at kigge på de første 20 punkter, Øh, bare for sjov skyld, øh, og så, ja, øh, yeah, jeg vil jeg kigge på de første 20 punkter, og så er pointen selvfølgelig at se, om jeg kan så forudsige de næste 30, og, og der vil det måske komme som en overraskelse, det kan man ikke rigtigt, men lad nu det ligge, øh, og det er jo fordi, man kigger på for lidt, nå, lad nu det ligge, øh, vi har, øh, alle øh, punkterne her, men jeg vil kun kigge på, øh, på de første, øh, n plus en punkter, så jeg kigger først på fra 0 til 20. Jeg fordi det gør det bare. Og så har jeg, konverterer jeg her de data, jeg havde herop til en liste. Sådan så jeg får dem som en liste. Og det er jo simpelthen bare for at kunne arbejde videre med dem. Der er ikke noget andet i det. Det er bare lidt programmeringsskæg. Men det, der så er pointen, det er, at jeg igen vælger det samme antal her. Selected. Y-select. y select og der vælger jeg igen at, kun at kigge på de første 20 punkter. Så men lad os lige prøve at gemme det her igen. Det er der ikke nogen grund til at sidde og kigge på. Godt. Så nu har vi de her fire lister, og så kan vi lave en fit, og der lægge mærke til, at jeg fitter så kun på de punkter, jeg har valgt. Så får jeg en A og en B, og det er jo hældningen her, og den er så skulle gerne være omkring 5, og det passer der meget godt, og den her skulle gerne være omkring 0, det passer også okay. Um så laver jeg, gemmer jeg den her i linje af regression. Her brugte jeg stikpakken, statistics, og her brugte jeg gympakken. Så hvis ikke man har gympakken installeret, så virker det her ikke. Så skal jeg beregne prædiktionsintervallerne, og øh, der skal jeg bruge standardafvielsen øh, på øh, residualerne. Den har jeg her. Så skal jeg bruge, hvor mange punkter jeg har. Jeg har så 21 punkter, fordi jeg jo starter i 0. Så øh, beregner jeg middelværdien afvielsen fra middelværdien, jeg finder bruger-t-fordelingen, og så har jeg min min og min max i forhold til min, min og min max prædiktionsinterval med den her formel. Og nu skal jeg så plotte den for at vise, hvad det er. Og jeg kan starte med, at jeg laver tre plot. Det første plot er regressionslinjen, der ligger herinde. Det næste plot, det er funktionen her, og de to prædiktionsintervaller her og her. Og det sidste plot, som I kan se her, det er et punktplot, og det viser bare de sidste punkter. Og de er så sorte, og de andre er blå. Og øh, så ser det så sådan her ud. Og der kan I så se her, hvordan, øh, hvordan det lige så stille og roligt afviger. Øh, man kan ikke se så forfærdeligt meget. Jeg prøver lige at køre det hele igennem igen, men... Voldsom spredning for at se, om det så giver mening. Og det, ja, ja nu gav det mening. Det ah, var dejligt. Øh, jeg kigger på de første 20, det er de blå punkter her, og så laver jeg mit prædiktionsinterval her, og så kører resten af punkterne. Og det, man kan se, det er, at på et eller andet tidspunkt, så kommer den her model simpelthen til at afvige øh, fra. Det er det man kunne forestille sig, øh, og det er simpelthen fordi, de her punkter er ikke med. Man kan jo prøve at lave prædiktionsintervallet med de her punkter også, og så vil man selvfølgelig kunne det. Men det er det, der på pointen i øh, prædiktionsintervallet, det er, at den kan godt forudsige et vist niveau frem, men på et eller andet tidspunkt bliver det urealistisk for den at foretage. Lad os lige prøve at køre det hele en gang til, bare for at se. Sådan, så der kan vi se, at prædiktionsintervallet virker et stykke, men så på et eller andet tidspunkt, så går det helt galt. Øhm, og det har altså noget at gøre med, at prædiktionsintervallet er jo, er jo lavet til at, forudsætte, at, modellen fortsætter den, øh, hvad kan man sige, idé, den har haft her, og ikke så meget den originale idé. Altså den originale, den gennem den bagvedliggende funktion, den hedder 5x, Uh, og det er jo så den, den skal forudsige. Og hvis ikke den får forudsagt en uh, model, der passer på det med fittet, så uh, så kom, så virker prædiktionsintervallet selvfølgelig ikke. Uh, og det siger jo noget om farligheden ved at, at tage nogle modeller og kort og dem af. Og der er jo tanken, hvis man for fx har lavet en kemisk reaktion og, uh, og har lavet nogle målinger på den, så hvis man så måler på et for kort tidsinterval, så bliver det simpelthen uh, forkert. Øh, fordi man har mangler øh, det, det fulde billede, og der kan man så sige at der er kort tidsintervaller eller for få målinger, øh, som man har med, og det gør så, at øh, ens øh, model simpelthen kan blive forkert, og den kan simpelthen blive meget forkert, og det kan man så se her, hvordan et eksempel på. Vi kan jo prøve at køre den igen og se om ikke vi kan få noget der måske passer bedre. Ja, okay, nu kigger det endnu mere galt. Her kan vi se, vi har selvom vi har en, en, en model der stadigvæk hedder 5x så fordi vi har målt på forholdsvis få punkter, og at efter 5 og efter 50 punkter, så er vi sådan set det rigtige sted, så har modellen simpelthen givet noget forkert. Og det er jo selvfølgelig, her har vi en meget stor variation, og der er tanken selvfølgelig i eksperimentet, at man forsøger at gøre den her variation, eller spredning, eller hvad man skal kalde den, usikkerhed så lille som muligt. Og, og hvis man gør det, altså nu kan vi se, nu kan jeg, jeg kan køre den ned igen på en, hvis det kan lade sig gøre på en eller anden måde, så, så vil man opleve, at man får noget, som i meget højere grad passer øh, med det altså billede, der, der ses. Her bliver prædiktionsintervallerne små, fordi der er små afvielser i starten. Igen, vi kan prøve at køre den her. Så kan vi se, hvordan den så ligger lidt over. Og det er klart, hvis man selvfølgelig så laver øh, 8 millioner af det her, så vil gennemsnittet af dem selvfølgelig passe modellen helt perfekt. Øh, men, men det, der er, er udfordringen i kemi, det er jo ofte, at man har lavet et eksperiment, og så prøver man at, at lave en prædiktion ud fra det, og det kan man ikke rigtig. Øh, man bliver nødt til at lave rigtig mange eksperimenter, fuldstændig ens, mange gange, for at, at få et resultat, som, som giver mening. Øh, og det er jo så det, som den her simulering øh, vil kunne vise, at hvis man prøver ud fra et enkelt eksperiment at fastlægge en værdi, for eksempel en reaktionshastighed, så vil man meget ofte ramme forkert. Men hvis man prøver at fastlægge denne her reaktionshastighed, jamen bare tusind gange i laboratoriet, og så på en eller anden måde bruger et gennemsnit af de her, så får man et langt bedre bud på det. Og det er jo det, som sådan en simulering vil kunne vise, det er, hvor mange gange skal man lave øvelsen for at kunne være i stand til at prædikere, hvad der sker fremadrettet? Øh, det, det er jo spændende. Der ligger meget spændende statistisk arbejde i det. En anden ting, man kunne undersøge, det er jo denne her. Nu har jeg taget 20 punkter for at forudsige 50 punkter. Jamen, hvad hvis nu jeg tog 30 punkter? Vi er så i højere grad... Kan vi lige prøve at gå tilbage til den, til den anden. Vi er så i højere grad i stand til at kunne forudsige, hvad der sker, hvis jeg tager lidt flere punkter med. Og der kan vi se at her, nu kører jeg frem til 30, og vi kan igen se, om det passer lige i starten, men så går det helt galt øh, til sidst. Og der, der er spørgsmålet så, er det noget, man vil kunne blive, blive bedre, dårligere til? Jamen der kunne man sige, nu så vi et, her ser vi så en, hvor, hvor prædiktionsintervallet faktisk lykkedes, fordi der er noget stort afvielse her i starten. Så Intervallet måske bliver lidt større, eller et eller andet. Og, og det er jo det, der er interessant ved at sige, at hvis vi gør det her mange gange, øh, hvor langt hen, hvor stort skal vores end så være, for at vi kan være i stand til at sige noget fornuftigt øh, omkring øh, udviklingen her? Men øh, ja, velkommen til at lege videre, vil jeg sige. Øh, spændende. Tak fordi I lyttede med. วิศวกรรมเน้นครับ